Altså med Faber har jeg haft sådan en meget klar idé om, hvordan det visuelt skulle være. Nærmest som om, at det er gået lidt forud for, hvordan lyden egentlig skulle være. Og jeg har hele tiden haft det. Jeg kalder også selv lyden for neon pop. Så bare i det ord ligger der ligesom meget af svaret til spørgsmålet. Men der er sådan et, jeg fandt sådan et billede for et par år siden, som var sådan et køkken. Nu er det virkelig skidt, jeg kan huske, hvad kunstneren hedder, hvad nu, men jeg skal prøve at se, om jeg kan beskrive det. Det er sådan et køkken, der det minder lidt om det køkken, som Ryan Gosling han står i under Drive, på et tidspunkt, hvor han går helt berserk. Og det er sådan, der er nogle patienter, og der er en mikroovne. Det er sådan lidt kitsch, men det er også lidt, og der er lidt lyserød og sådan noget i det. Og jeg har hele tiden haft det, da jeg brugte det også som, på alle de demoer, vi lavede, brugte det ligesom sådan, som cover på SoundCloud, når det bliver sendt rundt og sådan. Og det har hele tiden været sådan mit pejlemærke at vende tilbage til det der. Og også nogle gange, når vi havde lavet nogle nye numre, og ligesom prøve at sætte lidt op på SoundCloud, bruge det der som et artwork, et cover, og så se om det ligesom fungerer det ligesom til, altså hvor jeg gerne vil hen med det hele. Så det har jeg haft virkelig, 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 virkelig meget. Jeg har jo også rigtig meget, jeg kan virkelig godt lide sådan, jeg har meget sådan med ansigter i forhold til artwork. Jeg synes, det er fantastisk, at man ligesom kan se en artists udtryk i ansigtet. Og jeg synes, det giver rigtig, rigtig meget. I hvert fald også alt det, vi har lavet til den seneste udgivelse, er meget centreret omkring ansigtet. Hvilket faktisk også, nu har jeg nævnt ham et par gange, men jeg har virkelig sådan en ting med Phil Collins lige nu. Alle hans plader har jo hans eget ansigt på cover, som er helt lukket af. Ikke? Så det har i hvert fald været nogle elementer, der har været med til at spore min visuelle stil meget den her vej. Jeg kan i hvert fald sige, at der er noget, jeg har... Altså mit lange hår har været med helt fra dengang, jeg spillede rockmusik. Nu har jeg nok lige sagt, at det kunne være, at jeg klippede af efter det her interview. Fordi jeg kan ikke vide om... Jeg ved stadig ikke, om det sidder ordentligt. Men det, jeg får nogle smil herude fra, så det kan være, det sidder enten rigtig dårligt eller rigtig, rigtig godt. Udover det, så har jeg... vi har meget med scene. Sceneshowet er meget de samme. Der er nogle farver, som kører meget igen, som vi også har brugt på det helt tidlige ting. Visualitet ellers. Okay, noget jeg er begyndt at se rigtig meget, og jeg har set det rigtig meget de sidste par år, og jeg ved, der er flere, der er begyndt at se det meget igen, det er venner, friends. Og jeg vil bare sige, hvis man ikke ved, hvad det er, jeg tvivler på, at der er ikke nogen, der ved, hvad det er, men så skal man se det. Har man set det før, så gå tilbage og se det. For det første, deres tøj er fucking fedt. Altså, de går i noget vildt kluns i de første sæsoner. For det andet, så vil jeg bare sige, at den måde, som Joey han lever på, det er ligesom sådan det er nærmest sådan en livsfilosofi. Altså, jeg synes virkelig imponerende at bare sådan kan sidde i en havestol og drikke øl en hel dag i sin lejlighed, samtidig med, at man aspirerer mod ligesom at blive til en stor skuespiller. Det var bare lige hurtigt have. Og så med hensyn til det visuelle, så jeg har i hvert fald meget med, at det jeg skal spille, jeg spiller altid sådan nogle store jeans, som de går meget i de første sæsoner. Og det er virkelig noget, jeg bruger. Så hvis de kommer til nogle af favorshowsene over sommeren, så har jeg sådan nogle jeans på, at de er for venner. Det er nogle, som Ross han går i første sæson. Så det vil jeg bare lige nævne. Jeg vil rigtig gerne have, at de visuelle indtryk, jeg har, kommer fra nogle samarbejdspartnere. Og jeg vil også gerne have, at nu ligesom den måde, som det her projekt det er foldet ud, har været sådan, at der er nogle række singler, og der er en plade, og der kommer flere singler og alt muligt. Men hver single cover har ligesom haft en ny visuel artist indover. Og det kan jeg rigtig godt lide, det der med, at jeg tager med musikken, og der er nogen, som ligesom har nogle visuelle input, som jeg selvfølgelig guider og giver dem nogle cues. Eksempelvis, det kunne være det der køkkenbillede, som jeg nu har snakket en del om, som ligesom er noget af det første, jeg sender til mig selv. Jeg kunne godt tænke mig noget, der ligger herovre. Og så elsker jeg at få noget tilbage for dem, som ligesom er en tanke, der er sprunget ud af det, jeg har givet dem i sådan en fælles proces. Så jeg, det er den måde, at jeg ligesom vælger visuelt udtryk på.
det er med at inkludere nogle andre artister, nogle andre sådan visual artists.